Jamen, i den forrige video, der lærte du, hvordan du downloadede en PPL-fil. Nu er vi så klar til at spille. Du åbner Bridge Baron. De ser forskellige ud fra system til system, eller nummer. Men i det her tilfælde, der klikker vi på Library, og så klikker vi på Open. Og jeg ved, jeg gemte min fil i Downloads, og den hedder 2016-04-11 PPL. Så åbner vi den. Der tager vi for eksempel spil nummer 2. Det vil vi gerne spille. Der er ikke gemt nogen actions, så vi siger OK. Her kan man så begynde at melde med det samme. Man kan også specificere den kontrakt, man gerne vil spille. Man kan rotere sådan, at øst kommer ned og være ham, der sidder med kortene åbne. Men vi starter med at melde. Øst siger en spar. Nu kan man enten selv vælge, hvad man vil, men man kan også bede om et hint fra baronen. The Baron suggests double. Han synes, vi dog skal doble, så det gør vi. Og hvad synes The han? Baron suggests 4 no trump. 4 sang. The Baron recommends 6 hearts. Så anbefaler han 6 hjerter. Og så bliver det passet. Nord bliver spilfører. Skal man rotere? Ja, det skal man. Så nu sidder Nord hernede. Der bliver spillet ud med sparkongen. Så kan man igen gå op i hint. The Baron recommends 7 of diamonds. Og baronen foreslår ruder 7. Og The Baron suggests ace of spades. spar S. Klikker vi det i grønne, så forsvinder det. Og så får vi det nyt The Baron forslag. suggests 5 of hearts. Hjerter 5, den klikker vi på. Og så vil han sikkert tage hjerter S. Og på den måde kan du spille som du selv vil, og du kan høre, hvad baronen foreslår. Nu gør vi det, at jeg trykker autoplay. Så spiller baronen spillet færdigt. Og han fik 11 stik, skulle have haft 12, det vil sige, at han går 1 ned, minus 50. Vi siger OK. Nu vil vi så ind og spille et nyt spil. Vi åbner igen. Filen. Og det er så spil 10 for eksempel. Play. Og så kører det videre på samme list. På den måde kan du spille alle de spil, som du mente, der var lidt problemer i for den aften, som det drejer sig om. God fornøjelse med PPL-filer og Bridge Baron.